Jeg hedder Louise Eriksen. Jeg er 26 år, og jeg er anfører i Kolding IF. Jeg voksede op i et meget konkurrencepræget hjem. Vi har altid gået op i sport og konkurrencer og været aktive derhjemme. Der er ikke nogen, der har siddet indenfor hele dagen. Som barn der havde jeg meget fri tøjler til, hvad jeg selv ville. Jeg har både spillet håndbold og fodbold i en lang årrække, hvor valget har været op til mig selv, om jeg ville spille håndbold eller fodbold. Der har ikke været noget pres hjemmefra til, at jeg skulle spille fodbold, selvom at både min mor og far og min storebror har spillet fodbold, så har jeg kunne vælge, hvad jeg havde lyst til. Interessen for fodbold kommer 100% fra familien. Jeg har været med på en fodboldbane, siden jeg var i en barnevogn. Fodbold har bare altid haft en stor plads. Jeg har været med ude til alle stævner rundt omkring med min familie. Så det har altid betydet meget for mig, den fodboldkultur, der har været. Jeg har været i Kolding i rigtig mange år jo. Det har været hele mit liv næsten. Jeg har været i Kolding i min fodboldkarriere. Så Kolding betyder rigtig meget for mig, og specielt fodboldmæssigt. Og det har været en lidt blandet periode nu her, hvor vi er gået fra Kolding Q til at være Kolding IF. Der har været helt vildt meget praktisk ind over det. Bare sådan noget som tøjet er blevet noget andet. Der har været meget praktisk ind omkring det. Og vi skal spille et andet sted, men vi træner stadig det gamle sted. Så det har selvfølgelig været meget praktisk lige her i starten i hvert fald. De store forskelle er jo nok, at vi kommer til at spille på stadion nu og være en del af en klub med andre, altså med herrer. Vi har været kun en kvindeklub, og nu er vi blevet en blanding. Så det bliver spændende at se, hvordan det bliver, når vi kommer til at være mere sammen med herrerne. Rent spillemæssigt i efteråret, så var jeg ude med min hjernerystelse, skråstreg en piskesmæld, så jeg spillede ikke så meget. Men fodboldmæssigt, så kom vi rigtig godt efter det. Der blev spillet rigtig pænt fodbold. Det er kun gået den rigtige vej, hvor vi er blevet mere spillende hold. Selvfølgelig er foråret lidt frit i forhold til det slutspillet, men vi går ikke på banen for at tabe. Alle fodboldspillere vil vinde alle kampe, så der er ikke nogen kampe, der er frie. Det skal vinde. Alle kampe skal vinde. Lokale kvartfinalen er selvfølgelig noget af det, vi har set rigtig meget frem til. Og så er det den første gældende kamp i år, så det kommer til at betyde rigtig meget for os. Og hele opstarten her har været fokus på kun den kamp. Vi plejer jo at spille meget lige med Nordsjælland, så det bliver virkelig spændende, at de er et godt, flot spillende fodboldhold også. Så det bliver to hold, som rigtig gerne vil spille fodbold. Så det tror jeg bliver en rigtig flot kamp. Ja, den sværeste det modstander, som jeg synes har været sværest at spille over for, må nok være Emma Snærle fra Fortuna, da hun spillede der. Hun gør det rigtig svært for en defensiv midtbanespiller. Den allerbedste oplevelse, jeg har haft med fodbold, må nok være pokalfinalen på Kolding Stadion mod Brøndby. Godt nok tabte vi, men det var en virkelig fed følelse at spille for en 3.000 mennesker på Kolding Stadion. Og min værste oplevelse ved jeg ikke, om jeg rigtig kan sætte et decideret ord på. Jeg forbinder fodbold kun med noget godt, så jeg tror ikke rigtig, jeg har så mange dårlige oplevelser med fodbold. Ja, jeg vil mene, at mit højre ben det er bedre end Sarah Thysens venstre ben. Så må du skulle slå Sarah Thysen ind.